Frække fyr. Jeg kan ikke se mig selv, så hvis jeg er noget siddende, så må du ligesom sige, du ved. Der sidder sådan en videoknap. Video. Den så fra. In the house, så kan jeg Sådan der, mand. Så går det lige 2 sekunder, så er der mega high def. 8 bars for den nye. Yeah. Jeg kom til byen på Må og Få til toppen af KBH. På et dansegulv, sagde du det? Ja. Din mors foretrukne rimatlet, når jeg løfter hende op af min tapet. Ja, det er sådan... Så det er skabt til at chill til? Det er skabt til, energidrinks. Går fantastisk, mand. Det er sådan med, når de ser i bussen og kigger sådan her. Så laver de papegøjen til sidst. Og så siger de til mig, så gør de altså sådan her, kigger, som om jeg ikke kan se, at deres øje peger på mig, når de vender siden til. Okay, jeg har engang scoret en pige tidligere om morgenen, ikke? Og på vej i en taxi, så ser jeg hende her, så gør jeg sådan her. Så gør hun sådan her. Så gør jeg sådan her. Så er hun ind i min taxi. Det er en del af det her. Hvornår kan vi se dig på den røde løber i boxershorts igen? Okay, jeg siger det lige igen, ikke? Bare gør det. Lige så snart de producerer nogle boxershorts for Chill Collective, så lover der for, så gider jeg ikke flash andet end det, ikke? Du ved, man kan godt være stilet samtidig med, at man kan lave kung fu i det, ikke? Ja, der er også den her, ikke? Men det er en klassiker. Beskyttelsesbriller til når Bruce Lee han fyrer op. Tak for brillerne. På Lolland. Ja. Hvornår kommer den nye EP? Når du trykker på knappen, mand. Og Chill Collective siger, nu er det nu. Hvis nu du skal give et godt sommertrack, hvad er det bedste, du overhovedet ved? Altså udover at jeg selv lige har udgivet en single, der hedder, har du noget at sige? Den er jo fantastisk til sommeren. Sommer, sol. Skal du til Distortion? Ja, selvfølgelig. Hvornår? Jeg tror bare, det er noget med at dukke op med nogle tracks i min iPhone, og så går det stærkt. Kig forbi. Cool. Ud og flex mit nye gear her. Mega chill. Vi kan lave en lille, der hedder Chill Cleans. Slap mig kraftedeme af, mand.